God eftermiddag. Så er den der e-server lige lukket. Så tænk på cykel til brusen og lige se om de havde noget mere billigt. Dark Match Stormax. Men vi så også gøre i eftermiddag. Og tænk på lige at lave noget mad. Køb sådan nogle brusen og sådan nogle til 7 kroner stykke. Nogle bacon, der lige på smidt på en stegepande. Jeg tror ikke, man skal bruge fedtstof, det plejer jeg at gøre, men lad os prøve at være med at putte fedtstof. Og skru op på 8, og så der er med tonsvis af fedt. Jeg tror ikke, man skal bruge fedtstof på sådan en. Jeg tror, de har dem stadigvæk måske. Det er sådan nogle bacon til 7 kroner på en pakke. Det er billigt. Vi har også haft sådan noget fødselsdag. Store poser Matador Mix 10 kroner med 120 gram. Og mærkevare chips 11 kroner. Og der er mange i. Læg på stille og roligt her. 1. Så lad os bare lave 4, tror jeg, der kommer der 2 skiver i. Der er sagt, lad os bare lave 1 pakke. Men det er jo næsten mest af det fedt, jo. Så er det også det, hvor det smager godt, jo. Det er sådan noget tødt noget, man kan næsten ikke putte på. Så det fik jeg ikke filmet, jeg glemmer om, fordi jeg står og koncentrerer mig om, hvad jeg står og laver med mine hænder her. Så lad os bare putte en pakke på. Og så skal vi lige vaske gryden, ikke? Vi skal stege nogle ris. Jeg vil bare spise noget karrieris med flåde tomater. Karrieris med burner, så længe der er masser af tomater på. Vente til det blev efterår, det blev mørkere og koldere, lige pludselig skiftede vejret og skiftede. Det har været nærmest sommer indtil 14 dage siden. Så er det bare blevet mørkt og koldt lige pludselig. Men jeg føler opvokset i Danmark, jeg er vant til, jeg ved godt hvordan det er om vinteren. Man glemmer det bare, man glemmer, hvor koldt og mørkt der er, der ved på den anden. Altså, så tænker jeg ikke over forhold til Nordsvand, Nord-Norge og Finland. Der er så meget for Canada. Nordlige USA. Og Alaska er meget koldere. Og Sibirien, der er mange steder, der er koldt. Så nu kan jeg begynde at lukke det der bacon lidt, synes jeg. Så må du så lige lave alt det her. Så det er noget, jeg kommer til og skal lave til jeg er 80 år gammel, det her. 80 skal stå og lave mad til mig selv. Så
til at stå som gammel mand her på 80 år, Monko TV som 80 år. Står nok bare og laver det samme, det er nok, der sker ikke noget som helst. Det er altid den samme gryde, jeg står op og vasker op, det er om 20 år, hvis jeg lever. Det kunne godt være lige at komme op på 20.000 subscribers, så. Så lad os nu få sat de der ris oven og lave ordene af der bagefter. Vi får sat de ris. Hvor fortsætter vi alt det her bagefter? Så har jeg jo speedhugen, der skal op i her. Det er svært det samme, men det kan ikke rigtig knude meget, der kommer i. Det er sikkert nok, det ser ud som om, det er helt vildt let. Men det er det altså ikke. Sådan der. Lige en sæt mere. Skal det hele på plads igen. Det er ris til to mennesker her, tror jeg. Så. Tænde. Og så vent de der. Kommer der i hvert fald salg. Jeg kunne gøre en ting ad gangen. Jeg er ikke færdig her nu. Så er der risgård, i hvert fald til to mennesker der. Og lupper. Vi fortsætter her lige med at vende de der. Skubber ikke også lidt de andre på. Men lad os bare lave, der er mange dage i måned, lad os bare lave 2 skunder på søv. Så kan jeg ikke finde ud af at stege de der. Så er skunder på søv nu. Men de er jo så tynde, det er sådan noget silkeskåret bacon der.